Så blev det søndag igen. Velkommen til Søren Andersen, Sørens Sunday Session, og du har kaffen klar. Det har jeg også. Men der er noget i dag, vi tager hul på, som er helt nyt for de her Sunday Sessions, og det er jo, jeg er jo ikke alene i dag, og det er fordi emnet i dag hedder kollegaskab. Og i kollegaskab, der ligger der jo ligesom, at man er mere end én person. Og hvem skulle jeg tage fat i, hvis ikke det var Mika fucking Vandborg? Jamen tak, fordi jeg må være med. Vi har et orkester, der hedder Electric Guitars. Det kan I godt gætte, hvad går ud på. Hvis I ikke kender det, så kan jeg lige så godt afsløre, at det er et orkester udsat for guitarspil. Ja. Da Mika og jeg blev enige om, at vi skal lave Electric Guitars, vi har begge to behov for at prøve at have et hvad skal man næsten kalde det, en eller anden form for legeplads, hvor der ikke er regler og love for, hvor meget guitar, men hvor man ligesom siger, at der kan ikke være nok guitar. Så laver vi Electric Guitars, og noget af det første, Mika han siger til mig, det er, at vi skal lige afstemme det her. Det er ikke dig, der er sangeren, det er heller ikke mig, der er sangeren. Det er ikke dig, der er guitarist, det er heller ikke mig, der er. Er det ikke rigtigt forklaret? Jo. Det var meget din idé med. Nu laver vi det her, hvor vi følges ad som sådan et sæt, og så må vi se, om den bærer eller brister, ikke? Så derfor hedder dagens emne kollegaskab. Vandborg, hvis jeg nu skal starte med at sige, vi har et riff, du har et riff, vi har skrevet et nummer. Hvad er det første, vi tager fat på, når vi arrangerer de her guitarer? Altså, nogle riffs er jo rigtig, rigtig fede, at man ligesom spiller oven i hinanden. Det kan der være noget enormt magtfuldt i, men hvis man hele tiden gør det, så mister man jo det ekstra gear at have i musikken. Så ofte kan vi jo godt finde på at spille det samme riff i den samme oktav i omkvædet, men så gør vi det ikke i verset, så gør vi noget andet i verset. Vi kan lige give et eksempel nu. Vi har en sang på vores sidste album, der hedder False Flag Operation. Der spiller vi det samme riff næsten hele nummeret, fordi det giver den der tone af gammel Thin Lizzy, gammel AC/DC. Det går ufattelig godt i hånd med kolde fadøl og utrolig høj PA-anlæg, ikke? Men når vi så kommer til verset, så spiller jeg jo kun, hvor du spiller riffet. Se, der hopper jeg jo så ud, for der er plads. Det har jeg aldrig opdaget. Ej, hvor spændende. Gør du det? Ja, så laver jeg plads til min egen vokal. Alright, så nu, det her nummer synger Mika. Jeg kunne ikke forestille mig, at du gider sidde og synge nu, men... Det ved jeg ikke, hvor vi ender. Det handler om kollegaskab og guitarspil, så du er jo en fremragende sanger, men lad os lige det ligge for et øjeblik. Det vil sige, når Morten tæller nummeret ind, så spiller vi sådan her. 1, 2, 3, 4. Lad os gå i vers. Så spiller jeg. Så det er jo... Ja, nu sprang jeg lidt i... Det var ikke pænt af mig at hoppe vers over alt muligt, men det var egentlig bare for hurtigt at komme frem til pointen om, at så springer jeg ud, så du ligesom har riffet, og jeg springer ud, så der er plads. Og det har sådan en fordel, det er der, hvor du skal synge, så har du mere koncentration til at få lagt dine vokaler godt, fordi du kan ligesom løfte. Ikke mindst det, og måske prøve at huske teksten også. Det er jo også en udfordring. Og det kan godt lyde sådan lidt... hvad skal jeg næsten kalde det? Det kan godt lyde sådan lidt obvious, det vi sidder og taler om nu, men jeg må sgu indrømme, at jo mere vi arbejdede med orkestret, jo mere opdagede vi det der med, hvis vi bare oktaverede hinanden. Det vil sige bare det at flytte sig fra den andens banehalvdel, hvis man kan sige det sådan. Altså, du er venstre vinge, jeg er højre vinge, og så må Morten sparke målet ind, hvis jeg må sige det sådan. Ja. Altså, det er sådan, det fungerer, ikke? Jo. Vi har et nummer, der hedder Break It Up, hvor vi sådan set fandt ud af, at hvis vi oktaverer hinanden, så bliver riffet simpelthen dobbelt så stort i omkvædet. Altså, Vandborg, jeg mener, du endte med at sige, prøv at spille, hvad du spiller i omkvædet på... Hvis jeg kan huske
gør jeg det samme. Nu prøver jeg at oktavere mit. Det vil sige, at jeg lægger mig en oktav højere end ham. Så lyder det sådan her. 2, 3, 4. Så bliver det bredere. Man får ligesom delt rollen ud, kan man sige. Det er så noget, jeg tror, giver lytterne en mere klar oplevelse af koncerten. Mm-hmm. Så kollegaskab det er jo mange ting, kan man sige. Altså, det er jo, jeg synes, altså noget, som jeg synes, vi er dygtige til, hvis vi skal rose os selv, det er faktisk at give plads til hinanden, og ligesom at kende ens spidskompetencer og makkerens spidskompetencer. For der er jo ting, du er bedre til, end jeg er, og der er ting, jeg er bedre til, end du er. Så vi giver ligesom plads, når det er den verden, så tager du det, så det er dig, der ligesom er hovedpersonen i det nummer, og så er jeg lidt birollen, og så er det om med din næste sang. Altså, det synes, at det er ret vigtigt, det der med, at man ikke har en kamp om hele tiden at se, hvem der har den længste guitarhals. Altså, men at det ligesom ellers så bliver det jo en konflikt. Ja. Og det er jo... Det er der så rigeligt af uden for orkestret. Ja, vi rigeligt af ude omkring os, så det gider vi ikke at have, når vi laver musik. Det skal være sjovt, og det skal være inspirerende. Og det er inspirerende også fordi, at når vi spiller live, og Søren har for eksempel fået en eller anden lang guitar-solo i nummer, som jeg måske egentlig gerne ville have haft, men der var flere akkorder, end jeg kunne overskue. Så er jeg jo tændt til, at det bliver min tur i næste sang til at vise, at jeg har måske en længere guitarhals på det nummer. Ja. Og det er jo en vigtig del af det, at inspirere hinanden, når man er makker, og give plads til hinanden. Ja, og lære af hinanden, det er faktisk også det, du siger, ikke? At man lader sig inspirere af hinandens spil, frem for at irritere sig over hinandens spil. Altså, det har vi heldigvis altid holdt fast i, at hvis der er et eller andet, der er fedt, så gider du lige vise mig det lig der, det skal jeg skulle lige have med hjem, fordi det er bare, det er kollegaskab på. Kan du huske den gamle øvelse, der var, når vi mødtes, altså nu snakker vi jo for 20 år siden, hvor man så havde en AB-boks. Gud, ja. Og så spillede man, og så kunne man spille ligesom ind til den anden trykke på AB-boksen, og tog lyden fra min guitar, og så havde Søren lyden. Så han taget min lyd, og så skulle han spille. Så skulle man ligesom duellere på en kærlig måde, og så stoppede man nogle gange, så sagde man, hvordan gjorde du lige det der? Og så kunne man sidde og der kan jeg mærke trade. Nu, at det er ikke sket i 20 år, så når vi er færdige med dagens Sunday Session, så bliver outro-fadet, det bliver Søren og Michael, 19 år gamle, med en AB-boks og en amp, og så skal jeg vise jer, hvordan tiden den gik over i Jylland. Altså, det var sådan der. Det prøver vi. Og det er meget sjovt. Ja. Vi bliver selvfølgelig i Electric Guitars universet her, men bare lige for lige hilse på de store drenge, ikke? Altså, hvis man jo tager et orkester som AC/DC, som vi jo er stærkt inspireret af. Jeg kan huske, vi skulle på et tidspunkt spille Girls Got Rhythm til et eller andet arrangement af et eller andet, hvor vi satte os ned og flippede fuldstændig ud over igen, hvordan de havde delt det op. Riffet i sig selv, det tager jeg lige her, det siger sådan her. Det er jo ikke science, men det, der gør det for sindssygt, hvis I spørger mig og Mika, de er ens på de her to. Tror man, men det er de ikke. Den ene af dem siger, og den anden af dem siger. Og så siger den ene af dem, og den anden. Så det hele er delt ud i kvinter og grundtoner og oktaver, så sammen, der siger det sådan her. 1, 2, 3, 4. Jesper, kan du ikke lige hente 4 bajer? Det går så godt nu. Man får så lyst til at drikke øl, når man spiller det her. Det er dejligt. Det synes jeg er jo stor kunst. Altså, de er ligesom, altså den måde, Malcolm-brødrene arbejder sammen på, det kan vi lige så godt afsløre. Det er vi fandme inspireret af. Altså. Men vi er ikke nået dertil, hvor Angus han blev spurgt en gang, what boost do you use? Altså, hvilken forvejning bruger du ligesom til at hæve? Og så sagde han bare, I'm the only boost. Han bruger ikke noget. Det er bare fingre, ikke? I'm the only boost. Så kan man sige noget, jeg også har tænkt lidt over, som måske kan være
en rar ting at have med sig. Når nu Vandborg skal spille solo. Vi har et nummer, der hedder Baby I Love You fra den første plade, hvor Mika han havde det helt forrygende riff. Prøv lige at spille det ud. Yes. Det vil sige, Vandborg spiller med sine fingre. Så er spørgsmålet, skal jeg så sige... Det skal jeg nok ikke. Skal jeg sige... Altså, jeg er nødt til at stille mig ind på Mikas kanal. Han sidder der med fingrene og Clapton og alt det der, det sprøjter ud af ham, ikke? Så skal jeg jo ikke spille status quo, altså. Så skal jeg jo med ned i sumpen, ikke? Så kan jeg godt lige... Jeg kan jo godt lige bide lidt ind, ikke? Men det er virkelig, altså det er virkelig vigtigt, synes jeg, at man ligesom passer ind i det. Det er jo et riff, som Mika har skrevet, så må jeg skulle lige pakke mit ego væk, bare lige for et sekund, ikke? Det samme, i det nummer, der spiller vi soloer begge to. Mika har den første i C, og så komper jeg ham. Så modulerer vi op til A, og så begynder jeg at spille solo, uden at røre en eneste pedal. Vi lader amsene stå, som de står. Det vil lyde sådan her, hvis nu vi forestiller os, at vi står i Amager Bio, og der er 600 mennesker, og I har alle sammen fået 6 fadøl, og det her det er sang nummer 8, og I har konen med, og I rager hende godt på røven. Så er vi færdige, ikke? Er vi? Og det er bare... Jeg må skulle sige, at jeg har som guitarist lært rigtig meget ved at stille mig op ved siden af... Nå ja, altså Mika, han er jo en af de first call guitar player. Altså ligesom stille sig i øjenhøjde med en, hvor man godt ved, at man skal satan ned med lige spil. En, der tænker så gammeldags. Nå, men også en, der... Altså Mika spiller i fucking Love Shopper med Hempler og har været med Gnax i 10 år. Du ved, vi ved godt, at hvis ikke jeg musikalsk leverer, så får jeg et blik af Mika under show, hvor han helt klart tænker, det starter på A og slutter på matør. Og levere betyder ikke at shredde eller spille smart, men at jeg ikke... Pas nu ind for helvede, købmand. Altså, hvis jeg lige har fået 2 gin for meget, ikke? Ja. Det sker jo ikke rigtigt. Nej, men det er rigtigt. Det ligger i vores DNA, at der er stor respekt. Og det tror jeg er også vigtigt for godt kollegaskab. For hvis man ikke har respekt, hvis det var helt uligevægtigt i vores band, altså... Så var det væk. Så var det lukket. Jamen, så kunne det jo ikke lade sig gøre. Altså, det er jo fordi, man synes, den anden er... Man har en oplevelse, når den anden gør noget. Ellers så ville det jo være tomt. Respektere hinanden og lytte på hinanden, ikke? Og lære hinanden, fordi det er jo der, hvor Iron Maiden er smukt, ikke? Det er jo de der 2 drenge, der har... Nu er de så 3, ikke? Altså, der kan hver sine ting, og man får altid hele... Altså, det er jo flere farver. Mere musik er bedre, som Jesper han altid siger. Musik er godt. Mere musik er bedre. Det er jo korrekt. How can less be more? Jeg tror, det er Electric Guitars 10 bud. Mika og jeg, vi er jo ikke... Altså, jeg kan godt finde 10 sanger på Vesterbro, der synger bedre end Mika og jeg. Men omvendt, så har vi fundet ud af det ved ligesom at hvile i, jamen det er sådan her, det er. Sådan her synger jeg, når jeg gør det bedst. Sådan her synger Mika, når han gør det bedst. De toner, jeg ikke kan nå op på, det er bare et spørgsmål om, at Vandborg, han lige finder sit... Der, hvor han forvrænger helt rigtigt, så kan han jo kraftedeme ramme højder, vi ikke troede. Altså... Ja, det er rigtigt. Men det er jo en udvikling. Jeg ville jo stort set ikke synge, når vi startede banen. Det kan man sige, det er jo også godt kollegeskab. Det er jo dig, der har sagt, jamen det kan du godt, det lyder godt, når du gør det her. Så hvis man nu lyttede på de outtakes, der er fra den første plade, til de outtakes, der er fra den tredje plade, altså så vil man jo kunne høre, at
level i vil være stedet. Så er det, der ikke kommer med på pladen. Ja. Der var virkelig nogle dårlige ting på de første. Det der begynder at være mindre og mindre, Ja. altså fordi niveauet stiger. Nu tager jeg et eksempel. Jeg går ned på Drop-In, som er et spillested i København, og Michael Vandborg, han spiller der med et hold, og så efter alle er blevet fulde, og alle er faldet om, så tager Vandborg sin strat til ekstra nummer, og så synger han Fire med Hendrix. Og jeg har aldrig hørt ham synge før. Og det var bare, Michael, du kan jo godt synge. Ja, jo, men jeg er jo guitarist og sådan noget. Ja. Hvis ikke John Mayer havde testet det der. John Mayer er i min bog ikke nogen dygtig sanger. Han kan bare synge. Men hans klang er fantastisk, og hans sangskrivning er helt latterlig. Altså, han skriver noget af det bedste, men altså, han kan jo ikke... Altså, han synger jo ikke helt vildt godt. Det lyder bare godt. Giver det mening? Nej, jeg er ikke godt, som Stevie Wonder synger godt. Det er Nej, det, altså, mener. ja, altså, det er jo ikke sådan, wow, men det lyder bare pissegodt. Ja. Og jeg så ham i et interview engang, hvor han forklarede det der med, han har fundet ud af at have det fedt med det, sådan som han lyder, og derfor lyder han godt. Ja. Men det tog ham lang tid, og det er lidt... Det lyder bekendt. Det er i hvert fald vildt, når Ivan Pedersen skriver til... Altså, Ivan fucking high pitch på alt kor i 80'erne og 90'erne, skriver til Mika i inboxen på Messenger. Hvad, Vandborg? Du kan synge højere, end jeg kan nu! Men det er jo fordi, jeg er blevet gammel jo. Eller ældre, en ældre herre. Det er også kollegaskab. Ja, det er det. Så sker der så det, grund til at komme ind på alt det her med at synge, det er jo fordi, noget af det musik, Mika og jeg, vi skriver, der tror vi, altså jeg tror jo, Mika, han er Bon Scott, ikke? Jeg tror jo, han kan komme lige så højt op som Bon Scott. Det er ham for AC/DC den første, ikke? Altså, eller bare tage Back in Black, ikke? De starter, han starter på et E, ikke? Hvis nu vi har skrevet et nummer, hvor jeg så, Mika, kan du ikke bare starte op på grundtoner, så opdager vi efter et par minutter, at det ikke lader sig gøre. Here's the trick. Ja. Vi har et par guitarer, der stemmer en helt tone ned. Af den ene grund, hvis det ligger bedre for os som sangere, men riffet, det er harmonisk, altså hvis det sonisk lyder fedt, så i stedet for at spille det et andet sted, så tager vi to andre guitarer, der simpelthen stemmer en tone ned. Og det skal vi prøve nu. Prøv at høre, nu er vi kommet på guitarerne dernede i D her. Nu kan I godt høre. Nu har vi fået lidt mere bund. Men som sådan er guitaren den samme. Men for at være helt sikker på, at Jespers mor, hun også forstår det her. Når jeg nu spiller et G, hvad hedder din mor, Jesper? Elisabeth. Når nu jeg spiller et G her, ikke? Som ikke stemmer, hvis det stemte, så hører du et F, men jeg spiller et G. Nu er du med på det også. Det er det, der sker. Og det gør det bedre for vores vocal performance, hvis nummeret er lidt højt arrangeret. Så er det altså rarere at lige få den tone ned. Nu er hun også med på det, Jesper. Ikke? Det er længe siden, at på tur, for det er godt nok gamle strenge. Ja, helt vildt, mand. Jeg tænker, det der, vi har sådan et shuffle-nummer, der hedder Running Out of Time. Ja. Der er der et mega langt guitarstykke, hvor vi må arrangere det og lægge det rundt. Og for ligesom at få det til at passe og sådan noget, så fandt vi ud af, at nogle steder er vi i samme oktav, og nogle steder er vi ikke. Kan du huske det? Ja, det kan jeg da godt. Altså, riffet siger... Så synger jeg, ikke? Og det er helt klart et klassisk electric guitars riff, det der. Vi spiller enkeltstrengs unisont, og det har en tone, ikke? Når så omkvædet kommer, der havde vi sådan et lille dilemma, fordi jeg gad godt, at det var power-akkorder, men at de blev vibreret på samme tid. Og så var det Vandborg, han er jo altid kreativ, ikke? Hvad nu, Søren, hvis jeg spiller det enkeltstrengsagtigt, så kan jeg lave de der... Men du spiller power-akkorderne. Så kan det være, at det får en eller anden sonisk ting. Og det gjorde det. Ja. Og det vil jo så sige... læg mærke til, at Vandborg spiller ikke power-akkorden, han spiller bare single. Jeg spiller bare en tone. Fordi så kan han vibrere, og jeg spiller power-akkorden, og kan så af naturlige årsager ikke så nemt vibrere. Men det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. Wow! Sejt. Ja. Og nu håber jeg, I sidder hjemme med headphones. I kan selvfølgelig høre noget andet, der er sket. Vi har panoreret guitarerne ud i hver side. For hvis de ligger oven hinanden i mixet, så bliver det lidt af en chorusfest, ikke? Så de er panoreret ud.
Så nørder er vi også på vores plader, så hvis man sætter sig ved pladerne, så vil man have Søren i den højre, og mig i den venstre højtaler, for så er det ligesom når man er til koncert. Ja. Så nørdet er vi. Så nu får vi se, om jeg får det mixet rigtigt, når vi er færdige, og det passer. Ja. Men det her nummer, der kommer sådan et langt stykke. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme igennem det. Altså det der i midten? Ja, hele det store stykke der. Ja, det har nok været en god idé at forberede det. Det er sådan en tv-kok lige at have kigget på det inden. Ja, nu har vi jo snydt lidt. Nej, vi prøver lige at give det et skud. Nu skal I se, når man lige bruger lidt tid på at se stykket, hvad der så foregår, ikke? Hvad der så kan komme ud af det. 1, 2, 3, 4. For helvede. Vi tager det igen. Ja. Der er 2 gange E, før det bliver A. Ikke? Og så slutter vi med. Nej, så går den jo. Så. Ja. Ja, okay. Vi prøver igen. 1, 2, 3, 4. Ja, vi kørte altså lige grøfte på gang. Ja. Skulle du ikke have været en oktav nede? Jeg skulle lige til at sige. Var det ikke det hele gik ud på? Skal vi gøre det, hvor vi lykkes? Det var det bare sammen. De finder aldrig ud af, at det skete. Det var Ellers så gør de lige præcis. Jeg lavede en klassisk fejl, fordi at man er uden for sin comfort zone. Vi plejer jo at stå op og spille det her i en sal med 400 mennesker, ikke? Så kommer jeg til at lægge den oktav op, og med det samme kan man høre, at det lyder forkert, ikke? 2 guitarer, der spiller det samme. Om jeg tænkte, så ville du vise, at det ligesom kunne okay. Here we go igen. Fra Torben. 1, 2, 3, 4. Det er længe siden. Der går utrolig meget tid med sådan noget her i Electric Guitars. Og det synes jeg, det er et stykke, Mika har skrevet. Derfor er det også lidt i taktarten er det også lidt sjovt, for der er kun 3. Søren, han kommer med en lommeregner, så spiller jeg de der ris, og siger han, prøver vi lige at regne på det der, Mika. Det bliver 7,5. Det kan man ikke. Det skal være 4 eller 8. Nå, okay, så forlænger vi det. Ja, så bliver det 8. Så må vi låne. Det er ikke engang løgn. Det er smukt. Nå, men det er også godt makkerskab, altså. Ja, det. Ellers havde jeg der stået, hvis jeg havde ikke. Det var en plade, jeg selv skulle lave. Men en trommeslager sagde, man kan ikke spille 7,5. Kære venner, det var fantastisk, I gad at være med på Sørens Sunday Session, nu med gæst. Det er noget, der sker en gang imellem, når jeg føler, det har en relevans inden for rammen af min søndagssession. Og det må man sige, det har Mika Vandborg i den grad. Det har været et næsten 30-årigt venskab og 8-årigt kollegaskab i Electric Guitars. Yeah. Tak, Vandborg, fordi du vil være med. Selv tak. Fornøjelse at være med. Og ham kan I følge på de sociale medier. Det er meget underholdende, vil jeg så sige. Følg Mika på Instagram og Facebook. Det er skide sjovt. Det er godt og grundigt skørt. Hvis I synes, det her det er inspirerende og hyggeligt, så endelig lad os det vide i kommentarfeltet, hvad var skidt og hvad var godt. Og vi tager det hele, vi evaluerer det hele, og vi prøver at komme efter så meget som muligt. Hvis I vil følge med på næste søndag, så er der en lille subscribe-button, I kan klikke på. Så får I at vide, når der er et nyt Søren Sunday Session klar på YouTube. Og så følg godt med på spilmusik.nu. Det hele handler om, at vi skal spille meget musik, og mere musik er endnu bedre. Det er jo det, Benson altid siger. Tusind tak for i dag. Vi ses på næste søndag. Ha' det godt. Hej. Det skal jeg også prøve.
Spil riff. Prøv at spille igen. Det er væk! Vi husker det bedre, end det var. Ja, okay.